Hej venner, og velkommen til den her video. I dag der skal jeg lave en Snapchat Q&A, og jeg har spurgt på min Snapchat om nogle lidt mere sådan personlige, random spørgsmål, og ikke bare, hvor gammel er du, hvor du fra, men nogle lidt mere spørgsmål, hvor man tænker, hvor kom den fra? Så jeg håber, I har fundet på noget pisse godt. Jeg spurgte her for sådan 5 minutter siden, og der er allerede kommet et par stykker ind. Det er fucking nice. Jeg glæder mig pisse meget til at se, hvad I har fundet på, så synes I, at I går i gang. Ej, det synes jeg. Ja, tak. Yes, men lad os bare starte med en, der hedder Nico, der har stillet spørgsmål. Hvad er grunden til, at du sådan ikke går med BH dagligt? Grunden er nok, jeg har fået sygt meget inspiration fra Weber, hvilket sådan der sygt mærkeligt. Jeg er ikke en person, der sådan der får inspiration af folk sådan på den måde, men jeg tænkte bare, prøv at høre, girl. Jeg hader BH'er. Hun har ikke fået mig til at hade BH'er. Jeg har altid hadet BH'er. Altid hadet, du ved, bøjlen, irriterende, gør ondt. I just don't like it. Og så synes jeg egentlig bare, at det ser mega cool ud, når du har en t-shirt på, og man bare kan se en snibble. Jeg synes, det ser mega cool ud, og det giver noget mega fedt. Jeg synes bare, det er virkelig sådan feminint ikke at have BH på. You get it? Så jeg godt kan lide at skille mig ud også, så yeah, I guess that's why. Min store var sygt for mange venner på besøg, så derfor er det sådan lidt noisy. Så lad os se en på en, der hedder Livsen. Hej Emilie, mit spørgsmål til dig er, hvor gammel du var, da du fik din første kæreste? P.S. Jeg elsker dine videoer så højt. Jeg har aldrig haft en kæreste, så hvorfor er der så fucking meget larm i det fucking hus? Så har vi en her for en, der hedder Lærke. Hej Emilie, jeg vil bare lige sige, at du er en mega god YouTuber. Og pæn. Spørgsmålet, du kommer i næste video. Hvad er det mest pinlige, du overhovedet har gjort foran en dreng? Altså din video. Ej, hvor er hun pæn. Oh my god, har jeg gjort noget pinligt over for en dreng? Jeg tror ikke, jeg har gjort noget sådan sygt pinligt. Hvad fanden er det mærkeligt? Er det et virkelig godt spørgsmål? Because I don't know. Ellen Kram. For det første synes jeg, du laver mega gode videoer. Fucking jeg elsker at se dem. Altså, virkelig elsker dem. Og mit spørgsmål kommer ind næste. Og mit spørgsmål, det er, skal du have børn? Og hvis du skal, hvor mange, og hvad skal de hedde? Det ved jeg godt. Jeg ved det godt. Jeg ved ikke, hvorfor jeg ved det, men jeg ved det godt. Jeg vil gerne have to. Fuck, hvor du sød. Tak for hele. Du er sygt godt. Jeg ved ikke, hvorfor. To børn, og skal være en pige og en dreng, og drengen skal definitely være ældst. I hvert fald så skal pigen hedde Karoline, og drengen skal hedde Christian. Og jeg ved ikke, om det skal være med K eller C. Okay, I skal lige hjælpe mig. Hvad synes I er pænest? Karoline og Christian med K, eller Karoline og Christian med C? Vi har en her for der står bare Kier, og så a lot of emojis. Okay, først vil jeg gerne sige, at du er og jeg får mega meget inspiration fra dig, og du er bare mega god, og mit spørgsmål kommer lidt. Okay, mit spørgsmål, det er sådan ret personligt, og det er, om du nogensinde snakker med dine veninder om sex? Da jeg er jomfru, I am a virgin, så er det ikke sådan, fordi at jeg har sådan noget sådan snak om, men vi snakker vel altid om, hvordan vi har været første gang, eller vi snakker ikke om, rigtig om det på den måde, det vi ikke sådan har prøvet det. Så er der en her, der hedder Karoline. Har du mistet din mødom? Nej, det har jeg ikke. Jeg bliver 15. Der er jo faktisk kun 10 dage fra i dag af, til jeg bliver 15. Så Emilie Britte, she's on. Ej, det er bare en joke. Nu tager vi en snap fra en, der hedder Tilde. Hvis du skulle beskrive din personlighed med 3 ord, hvilke ord ville det så være? Hvis jeg skulle beskrive min personlighed med 3 ord, så ville det nok være random, ekstrem ærlig og uden filter. Jeg føler meget uden filter og meget ærlig og meget lige ud. Så ja, det må nok være de 3 ord. Så har vi en her fra en, der hedder Ingrid. Jeg elsker din video. Tak, pigerne. Altså, det blev skilt første gang, da jeg var 8, tror jeg. Ellers var det i 2008. Jeg kan aldrig rigtig finde ud af det. Der tror jeg, at jeg var rigtig ked af det første gang, jeg skulle op i min fars lejlighed. Og jeg græd rigtig, rigtig meget, for det var sådan virkelig mærkeligt for mig, at skulle op i en ny lejlighed. Og min mor var der ikke, og det var virkelig, virkelig mærkeligt. Jeg boede min far væk i 2 år. Var han hjemme i 2 år, tror jeg, og så flyttede han igen. Og nu er det sådan der, done for real, ikke? Jeg havde godt set den komme, men jeg var stadig sådan lidt, fuck man, hvad er det her? Men jeg blev også ret glad på en måde, for jeg føler også bare, at de ikke kunne enes eller sådan noget. Vi tager en her for en, der hedder Julie Fjeldsted. Først vil jeg sige, at jeg synes, at din kanal, den er mega, mega dejlig. Tak, hun så. Jeg elsker den rigtig meget. Mit spørgsmål, det er, hvad farve din tandpasta er, og hvad for noget tandpasta du bruger? Jeg tror, min tandbørste er lilla eller lyserød. Jeg tror, den er lyserød. Og så bruger jeg en tandpasta, som der gør, at jeg får hvide tænder. But I'm not sure, so... Nu tager vi lige en tekstsnap fra en, der hedder Jesper. Kender du en god film? Det ved jeg ikke, men jeg kender en god serie, og det er helt klart The Carrie Diaries. Det er så meget en pigeserie. Så meget den fucking bedste serie i hele verden. Jeg er ligeglad. Den er på Netflix, okay? 2 sæsoner. Jeg græd, da jeg afsluttede den. Jeg afsluttede den der på 3 dage eller sådan noget.
fucking god. Ja, det var egentlig bare for denne video. Jeg håber egentlig bare pisse meget, at I kunne lide den. Og hvis I godt kunne lide den, så husk at smide et like. Og hvis I godt kunne tænke jer flere Snapchat Q&A, så skriv den under. Jeg håber, I får en pisse dejlig dag. Det er fredag lige nu, og jeg er ked af, at jeg ikke har været så sygt aktiv. Og by the way, fucking tak for de 10.000 subscribers. Jeg har sådan noget 11.000, og jeg kan ikke leve i mig selv. Jeg har det for vildt. Jeg har det for nice. Godt, jeg har en pisse dejlig dag, og så ses vi selvfølgelig snart i min næste video. Hej hej!